Jeg hedder Niels Ole Sip. Jeg har en master i design. Jeg designer møbler, og jeg er møbelsnækker. Jeg har lært mit fag på et meget traditionsrigt gammelt møbelsnækkeri, og det er jeg meget glad for. Det var med håndhæv, høvl, sigklinge og stemmejern. Men når jeg designer noget, så er det, der trigger mig i virkeligheden at lave noget, som kan fremstilles industrielt. Det her kursus, som handler om formspændt finer, er jo i virkeligheden en industriel proces, som jeg prøver at bibringe deltagerne, så de får en fornemmelse af, hvordan det foregår i industrien. Samtidig med, at jeg lærer dem tre forskellige måder at lave prototyper på, for at de håndværkere, designer, hvad de nu måtte være, lettere kan udvikle deres projekter. Jeg synes, det er vigtigt, at når man er i udviklingsfasen, så skal det ikke være for kompliceret, og så laver man nogle hurtige løsninger indimellem og kommer fremad i sin proces. Kurset her strækker sig over 5 dage, og det forløber på den måde, at det meste af den første dag, der er der en teoretisk introduktion, dels til, hvad er træ egentlig for en størrelse, hvad kan det, hvad er det besværlige, og så er der en god portion omkring opbygning af forme og skabeloner. Det meste af de resterende dage går faktisk med at så bygge de her skabeloner, mens den absolut mindste del er selve det at lave formspændet. Det jeg håber på, deltagerne i kurset kan tage med sig hjem, er, at de har lært nogle forskellige muligheder for at lave prototyper, så de ligesom kan lege sig igennem processen og afprøve nogle forskellige muligheder. Vi prøver sgu bare, ikke? Og så ser vi, hvad der sker. Når vi brækker det, så er det fordi, vi er gået langt, for langt ud af den der sti. Så må vi bakke lidt og gå tilbage og gøre noget andet. Altså, det er jo ikke raketteknologi, det her.